Yes, god eftermiddag. Klokken er 3. Solen koger ned igen. Det er selvfølgelig rart, men det er ikke så rart, når man sidder indenfor. 30 grader igen. Det har jeg prøvet af mange, ikke fordi jeg har ikke sådan, så jeg har ikke for varmt, og så er jeg vant til det. Jeg render også rundt i badetøj, nærmest. Så, men det er kun lige stuen, der er 30, måske. Det ved jeg ikke, hvad der er herinde. 28 eller sådan. Jeg har spist frokost, men jeg snart fandt en skive rugbrød. Så jeg har downloadet en masse ultralight. Der er jo masser af altså et fly, sådan et fly til privat flyvercertifikat, som man ser sådan er 172 eller en gammel Piper. PA28, hvad nu de hedder sådan noget. Det koster altså mange penge, mange 100.000 kroner. Det koster også over 100.000, måske 150.000 at tage sådan en flycertifikat. Derfor har man sådan nogle, man kalder ultralight. Forskellige ultralight fly, de bruger sådan nogle motorer, der hedder Rotax eller andet. Så er jeg ved at downloade en masse forskellige med ultralight. Men jeg nu helst have noget med noget rorstyret fly. Og man kan få sådan nogle trikes, sådan nogle sådan dragefly med en motor på, og så nogle hjul under. Trikes, eller to sæder, sådan det er sådan, man styrer ligesom et dragefly, man skubber frem og sådan. Det har jeg ikke, specielt meget. Du kan have noget med noget ror på, ror og pedaler. Hvad man godt vil have, men på hvad der er økonomisk muligt. Det er måske den billigste måde at flyve på, det er de der tracks. Sådan set bare et dragefly med en motor på, og nogle hjul under. Først kan få nogen med en gummibåd under. Mindre træk med en gummibåd på. Det er jo vigtigst, at man har noget at flyve med. Så er det jo lige meget, hvad det er for noget, jeg tror. Når man først flyver, så er man glad for. Jeg gør, man først tager et fly, så er man glad for det. Så er det lige meget, hvad det er for noget, så længe man kan flyve derude. Også med bil. Jeg er ligesom meget glad at have sådan en lille billig mikrobil, sådan en Toyota Aygo eller en Suzuki, jeg kan ikke engang huske hvad det er, sådan en lille mikrobil. Og de hedder så Suzuki Celero jo, det nye, men de hedder Suzuki, jeg kan ikke huske det. Suzuki Aygo eller sådan, jeg kan ikke huske hvad det hedder. Altså bare det at have en bil, der er jo... Bare det at have en bil, man kan sætte sig ud i og køre et sted hen. Så er det jo lige meget værre for en, ja. Og den lille billige Fiat Punto, eller en Fiat Panther, eller en Fiat... Eller sådan en Kia Picanto, eller så. Ej, Suzuki Alto hedder den, ikke Aygo. Suzuki Alto hedder den. Jeg kan ikke huske de bilmærker, det er lige meget hvad det er, man bliver så glad bare for at have en bil, jo. Det kan være en stor, fin bil, og det samme er også med en flyvemaskine. Hvis man ikke har så mange penge, så vil man faktisk være vildt glad for sådan et træk
træk ultralight fly, man kan flyve rundt i. Eller noget andet. Så der findes et hav af forskellige ultralight fly. Alle mulige skal finde ud af, hvad man skal bruge af flycertifikat. Der er forskellige flyveklubber, kun med ultralight, hvor der er skoleopdeling. Så. Man skal melde sig ind i en flyveklub, ultralight flyveklub, der har skoleopdeling. Ellers skal man rejse til USA eller så, og tage sådan et lynkursus på en måned eller så. Ellers så skal man jo så, skal være vant til at rejse og sådan. Der er også flyskoler. Roskilde Lufthavn, hvor man bare betaler 200.000 og sådan noget. For at købe sådan et undervisningsprogram til et sådan en lille etmotors. Så er der ultralight. Der er en mulig klasse, der hedder ultralight fly. Så er der en anden klasse, der hedder light. Light aircraft eller andet. Jeg skal ikke rigtig snakke, fordi jeg har mad i munden. Jeg skal bruge enormt meget tyk, men mine tænder knækker mange af dem. Jeg er også træt, der er 30 grader. Så. Og jeg har været sådan i mange dage. 30 år i dag. Ja, der er en klasse, der hedder noget med light sport aircraft eller andet. Med max 600 kilo. Jeg ved ikke, om man har sådan en i Danmark. Der er andre regler i sig selv. Det er de samme regler i Danmark som USA. I USA kan man meget mere. Der er meget mere muligt i USA på at lave alle mulige typer eksperimentale fly og alle mulige. I Danmark må man jo nærmest ingenting på at angående at prøve det her. Der er også, fordi så er der også svævefly. Der er også svævefly i SFK, men også de moderne svævefly har også en motor. De har også en ultralight rotax-motor, nogle af dem, sådan en, der også skal lidt til. Så det er sådan set også et ultralight-fly. Svævefly er også ultralight-fly. Så et svævefly er sådan et ultimativt fly. Det kan svæve også. Hvis man får motorstop med et svævefly, så er det altså ikke sådan katastrofalt. Så kan man altså glide langt. Så hvis der er et glidetal på 40, så kan man glide 40 km. Hvis man er 3.500 fod op eller så, så kan man glide 40 km før man rammer jorden. Så man har masser, så man har tid til at finde et sted at lande og så. Skal man bare finde et sted at lande inden for 10 km, hvor man lige er. Nå, for eksempel hvis man fik motorstop over her,
3.500 fods højt, så kan man glide 10 km videre, og så lige finde en mark, og så glide mange kilometer væk. Det kan man altså ikke i sådan et Cessna-fly. Jeg kan bare glide til, sådan en har lidt over 10-20 eller sådan. Altså det vil sige, at sådan en Cessna-fly kan måske kun glide 10 km. På 3.000 fods højde eller sådan. Ikke engang sikkert, at de kan det. Så, når du har 10 km også rimelig langt. Og altså, hvis man får motorstop i sådan et pipe eller Cessna fly, så er det altså, skal man finde noget eller andet, så lige man kan se lige omkring sig her. Man skal også have tid til at lige at komme rundt og komme rigtig ind. Nej, så skal man finde noget at lande på inden på de nærmeste få kilometer, hvis man får motorstop. Så lidt Cessna fly. Det vil så være bedst at lande på noget asfalt, men der kan også være lygtepæle og træer sådan. Så. Eller sådan en nyslået kornmark er god at lande på, hvor kan du sagtens lande på sådan en. Med sådan en Cessna eller en Piper, så. Du kan sikkert lande på en pløjemark, men der slår den sikkert, synker den sikkert ned og slår en koldbøt. Ej, sådan en nyhøst, for eksempel nu her til sådan en nyhøstet kornmark, det jo, kan man lande på. Husk med briller, de fedtede lidt sådan. Så jeg vil ikke gøre det færdigt, fordi der tager lang tid på noget, så jeg skal sidde og skrive ned og downloade og sådan. Jeg sidder og gjort det over en time nu. Jeg finder noget nyt. Jeg vil ikke begynde med det der udvalg, jeg laver. Jeg holder mig til de der mig jærefly nu. Det er det andet, du tager flere måneder også. Der er flere hundrede forskellige ultralight-fly, men jeg downloader nogen. Så den der Rotax-motor downloader, ikke fordi jeg er helt vildt interesseret i den der motor. Det er simpelthen fordi, der er 100 links til forskellige fly her. Du kan også se, det er links til alle mulige ultralight-fly. Så det begynder jeg altså ikke at sidde og downloade nu. Jeg skal have tid til at gøre det, til flere dage. Til flere dage at downloade, der er alle mulige. Der er flere hundrede ultralight-fly. Men det er sådan nogle rorstyr. De bruger sådan nogle Rotax. De hedder Rotax og en mulig forskellig nummer, som jeg også ligger og kloget på nu. Altså, det er så et jægerfly fra Sydafrika, har ikke noget at gøre med Ultranight. Den her jeg lige kigget på, den er faktisk fra Ukraine. Det er sådan et 3-sædes amfiberfly, der er dobbeltsæde foran og et ekstrasæde bagved. Hvis man piller bagsædet ud, så kan der altså sidde 2 plus, kan være rygsæk bag i. Man kan have 2 rygsæk bag i. Og der kan lande på vand og sådan noget. Det er sådan, man kan have et rygsæk på telt og sådan noget inde i. Muligvis også et soppadbord og sådan noget. Eller en lille gummibord, vejer så nemt 30 kilo og sådan noget. Man kan også have en lille, måske en gummibord på 30 meter, den kan laste og sådan noget. Men hvis der kan sidde 3 mennesker i, så kan der også sidde 2 mennesker og en gummibord på 30 kilo. Så det kan man så se, at den kan faktisk flyve 800 km kan flyve. Nej, den kan laste på sin tomvægt 440 kilo og maxvægt 760, så det er så kun 310 kilo plus noget til brændstof. Det vil sige, hvis det er
Men det er også meget 310 kilo, det er jo, hvis man er 150 kilo til sig selv med ens bagage og sådan noget, så er der også 100 kilo til brændstof og sådan noget. Så man kunne også putte en brændstof, ekstern brændstoftank ind på en eller anden måde. Sådan en der, men en brændstofdunk med sådan en håndtag, man pumper op. Jeg ved ikke, hvor brændstoftanken sidder i, der sådan en der. Så man pumper ind, man kunne gøre et eller andet. Men det er sådan en, det blev faktisk bygget i Ukraine. Det hedder Aeropact. Og lavet ved Kiev her, det er så jeg kigger på det. Det ligger, og de har også en lufthavn, en lille ultralight flyveplads. Så den har jeg downloadet. Jeg har jo lige tjekket det igen og sådan noget.